Jeg får tit spørgsmålet, hvad er vigtigst? Progressive overload eller teknikken? Og mit svar vil altid være det samme. Teknikken kommer først. Fordi der er nemlig ikke nogen værdi i at lægge mere vægt på vægtstangen, hvis ens teknik den falder fra hinanden. Når jeg får en ny klient, så bruger jeg altid den første tid på at skabe et solidt fundament. Det vil sige, at klienten lærer øvelsen at kende, og han eller hun lærer at udføre den korrekt. Det skaber nemlig kontrol, og i sidste ende nogle gode vaner. Først derefter kan vi begynde at øge vægten stille og roligt. Hvis en klient efter 8 eller 12 uger hos mig ikke har lært at træne korrekt, så er det ikke klienten, der har fejlet. Så er det mig, der har fejlet som personlig træner. Fordi mit mål, det er nemlig ikke kun at gøre klienten stærkere. Det er også, at de lærer at træne rigtigt. Og jeg giver dem noget, som de kan tage med og bruge resten af deres liv.